til, at man får lidt af timen, og hvor så er der hvor der var lavet snise i på den anden sten, så kom ind. Når det så bevæger sig, så skulle han op eller rundt, så troppede den fra den højde mod. Så var helt rundt, så var jeg i det. Det så godt nok meget ud med det tid, hvor man sagde. Altså det er direkte træk på serveren. Det er næste gang, jeg Jeg har sådan set det med at lave mange af sådan nogen, men det er ikke sådan en glasfiber. Lyder den rigtig? Twinstar?